3, 2, 1 nu. Jeg skal bevise, at den her form også kan skrives ind til denne form. Så jeg tegner et koordinatsystem. Så laver jeg lige et graf her og tegner 2 punkter ind. Punktet på x-aksen hedder x i den første, og x plus delta x i andet. På y-aksen hedder den y1, er lige med f af x, og ja, y2 er fx plus delta x. Så laver jeg lige de her stiplede streger for at vise, at de punkter hører sammen. Ja, forskellen mellem de to x'er er delta x, hvilket man også kan se ved at man plusser med delta x på den anden x-felt. Formlen for en eksponentiel funktion hedder f af x er lig med b gange a i x, hvilket vi kommer til at bruge, når vi skal lave beviset for denne formel. Nu skal vi bevise denne formel herude. Vi starter med at skrive den her formel ind på venstre side af lighedstegnet, som er f af x plus delta x er lig med b gange a i x plus delta x. For at komme videre til næste step, skal vi bruge potensreglereglen. I m'te gange n, som også er lige med a i m'te gange a i n'te. Igen på venstre side af lighedstegnet skal vi bruge den samme formel. Så skriver vi lige med b gange og så bruger vi jo den potensregel, så det kommer til at hedde a i x gange a i delta x. Igen, på venstre side af lighedstegnet bruger vi den samme formel, og nu kommer formlen til f af x, fordi vi kan se, at det her er det samme som den eksponentielle funktions forskrift, hvor f af x er lige med b gange a i x, som vi kan se her. Så vi skriver bare f af x gange a i delta x. Og nu har vi bevis for f af x gange a i x plus delta x.